Hej YouTube, det er et rape face. Okay. Det er faktisk et rape face. Fuck, jeg hader det. Fucking god intro. Men vi skal spille Minecraft, og jeg er sammen med Will Cool for Food igen. Om sådan der skal være stille den her gang. Nej, vi er med i minen. Det har jeg ikke glemt. Det er min egen projekt. Og jeg er meget egen. Tænker jeg egentlig ikke over i går. Så jeg snart finder den grotte ikke op. Stop right there. Okay? I really mean it. Like really. Not like really. Not like really. Really nigga. Really nigga. What's the number? What? Den ødelægge 2 gange. What do you mean? Den er død. What's your code? Really nigga. What's the code real? Really nigga. Hvad for en dig er bare med? Hvor kan du huske det? Der var engang med der. Jo. Jeg var ude at spille lidt. Jeg fandt den. Hvad er den fucking lille mobil? Det er en iPhone 5. Ja, det skal der have det. Det er ikke så meget. Det var meget, det var sidst. Er det ikke under din lille røv? Eller hvad? Ikke under din lille røv. Nej, det var en sgu ikke. Klar. Wow. Der er nogen, der har prøvet at ringe til mig. Eli. Nej. Jeg prøver lige at ringe til Eli. Den skal de høre telefonsvaret. Telefonsvaren, den er seriøst fucked. Skal selv høre. Ding, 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 ding. Den ringer faktisk. Så bliver det her sådan lidt telefonfis. Ej, okay. Han har mit nummer. Hold nu kæft, mand. Nå, nu kan jeg bruge den. Nu skal hele YouTube vide, hvad hans nummer er. Men så vi selv kan høre den. Men hans nummer er beep, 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 beep. Hvad Tristan? Au! Au! Hello? Where are you? Hvornår kommer du? Kom snart. Kom nu. Hvad? Hvorfor det? God, du har sgu da slået mig på at besøge mig, ikke? Ej. Okay.
Det er i hvert fald lige en ekstra aftale med mig. Fuck, hvor er det liderligt. Og jeg ringer til hjertet. Okay. Og han drej. Her. Det er her. Mhm. Nej. Der er kraft her. Hallo? Hallo, hvad er der? Hvor er du henne? Jeg er hjemme. Vil du gerne besøge? Jeg spiller med en af mine venner. Hvad, du HPP? Nej, Nej. Det er Minecraft. jeg spiller en prison. Ja. Nå, det er lige meget. Ja, bye. Bye. Fanden, mand. Det er ikke så mange, der kan besøge i dag, Og ja? Smash er noget fucking computer. Hvad fuck? Hvordan fanden kommer... Konstateret homie, jeg sagde, at det var for sjov. Hvad? Han skrev? Ja. Det Det er bare for sjov. Han kommer lige om lidt, så. Så har bare spillet proces. Men han siger også gerne at se sin lyse. Han sagde det bare for sjov, så. Og lyse skal gå i ballet. Hallo? Hallo, jeg hører om. Hvornår kommer du så? Jeg skal lige spille. Lige spise? Klokken. Men så fucking skynd dig, ikke? Klokken er 14:57. Du ved godt, hvad der sker klokken 4. Eller nej, klokken 5. We can't spill more. Så skynd dig at komme, når du har spist, okay? Okay? Ja, Godt. Og du er en bitch. Du er en bitch. Nej, hvis det ikke. Oh my god! Hvad? Lifehack. Hej Siri. Jeg ved ikke, hvordan... Hej Siri. Hvordan fanden var det nu at komme her? Hej Siri. Kan du som en indian? Nå, du kan kun gøre det, når den sidder til opladning. Hej Siri. Okay? Min bilkast, det er heller ikke forstå. Det drøber ud med lave. Ja, det gør jeg. Så du kan høre indlæg. Alle kender Ingers stemme. Efter den, som der ser hans video. Man kan gå ind og subscribe i jer gennem hvis I gerne vil se flere Minecraft-videoer fra Grønland. From Greenland. Men jeg skal bare finde vejen ud, ikke? Jeg savner min mor. Jeg vil gerne hjem. Jeg vil hjem. Jeg kommer hjem i nat. Så Det er vi igen. fuck. Nu. Jeg græder, hvis jeg finder diamond nu. Og Ise kan gå til ballet. Men hun er lige startet til håndbold, som du kunne være. Hvor er jeg henne? Lifehack, er du i live med? Din bitch. Ikke kald mig for en bitch. Jeg har det som om, jeg bare går i cirkler hele tiden. Oh, right in the butt. Right in the butt. Right in the baby maker. Oh, det må gøre ondt. Nej, jeg tror det. Åh, den bliver her.
Han har jo bare sikkert... Hvorfor ikke han lover, at han skal besøge? Og så... Jeg skal ikke se min lille søster. Det er det bare for sjov. Det er nok, at vi skal en joke. Åh! Nej! At din beach. Jeg ikke kalde mig for beach. Fuck my asshole. Never. Det er så klamt, det står over det. Sikkert Den banger op, der skal det. Ej, og ny bane. det er også en ny bane. Jeg er ikke så længe ny bane. Ja. Seriøst, du har fået en ny bane. Minecraft, det er så urealistisk. Se, der er bare uendelig vand. Prøv at skrive bombardiater. Bombardiater. Hvorfor? Jeg har hørt. Det er ikke rigtigt. Men der er vand. No! Du så den til din fødselsdag. Kan du huske No! det? Kan du huske det? Den her maskine redder mit liv. Ses. Bombardiater. Karl! Jeg synes, det future er bedst. Ja, Man jeg kan jo sidder ikke ned. elske noget, som der ikke findes endnu. Jeg sidder ned. Bombardiater. I love the mountain. I love craziness. Ja, det tænkte jeg også lige på. And I love the dirty things. It came in like a wrecking ball. Download Lego TV appen nu. Hej. Hej. Jeg tror, de gør ild. Også mig. Den gør fandme høj. Download Lego TV appen nu. Gratis. Lego. Ej for helvede. Jeg glemte at hoppe. Han er hoppe. Ej, jeg har en jeg kan ikke komme ud. Jeg kan ikke huske vejen ud. Jeg skal nok finde den på et tidspunkt. Jeg klarede det. Ui! Det her bliver nok lidt en try to survive game. Eller episode. All of the future and everything. Man skal ikke Noget øv. Hvorfor? det er godt to smile. Hvorfor det? Jeg skal også sige, at jeg kan alligevel ikke komme. Skriv lige til. Jeg skal skrive. Og det skal jeg få med. Du kan skrive sammen. Ja. Ja. Så endelig hos Marco. Selv. Hvorfor er min faktureret i hovedet? Fordi det er bare langt til dig. Jeg forstår ikke, hvordan jeg kommer op her. Hvordan kom jeg op her før? Nej, kom nu. Det er et forskelsspændende. Ej.
Har han lige skrevet det? Fake, mand. Hvem synes man er det? Som om. Jo. Hey, ring til ham. Hvor var den faktisk? Rip. Just a prank, you said. Jeg skrev just a prank. Jeg fandt et lys. Det er et godt tegn, ikke? Så spille... Han har ikke skrevet just a prank. Jo. Han skrev just a prank, og så stop det. Nej. Han spiller hele tiden. Så det er ham, der siger, ej, du kan ikke søge, så er meget fedt. Eller, nej. Åh! Du kan ikke ringe, ikke så. Nej! Jeg får nu. Bedst en klart. Just cut. Det er lidt sådan, de der... What the fuck? Bilfinger. Ah! Hvad? Nogle indiske mænd. Nå, så er Bin Laden til mig. Oh! Yeah! I see Talibans. Ah! I survived! No! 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 I'm free. Freedom, American. Fuck yeah. Freedom is the only way. Jeg skal bare lige huske, hvor mit hus var. Det var herovre, var det? Eller herovre. Jeg tænkte mig på det bare. Eller herovre. Det var sådan, oh my god. Hvad fanden? Er bøssen lige? Jeg er bøsse med venlig hilsen, Marco. Done. Jeg får stimmer i hjernen. Oh my god. Du har en kæmpe røv. Pig din røv gør. Bare glem det. Oh! What happened? Nej, jeg tror jeg gør lidt Spider-Man lige her. Er du så barnlig? Barn. Man må ikke lige det. ting. Okay. Som vi må. Nej, Oh no! Den der wrecking ball kom lige. Og så trykker jeg på kom af den der bare. Den der. Så undte jeg den der. Pig din røv gør mig ikke høre. I'm feeling like a wrecking ball. Oh, wrecking ball. Oh my god. Oh my god. Jeg tror, jeg laver 3 iron pickaxes, fordi det fandme ikke er flere hånden. Pigen røv gør mig videre. Hvem er det? Ej. Det var sjovt. Jeg havde den her spil. Jeg ved ikke, hvorfor jeg spiller den sådan. Det er dårligt. Nå, okay. Ser du ads, eller hvad? Ja. Gør den ads? Okay. Nu har jeg i hvert fald nok en reklamer. Nej. Oh my god. Måske var lidt egen pickaxes, jeg har. Skal jeg tage min computer med? Så ja.
Prøv at se, hvor lidt egenbevægelse jeg har. Jeg har kun 5. Så er jeg heller ikke god. Skrev han det? Nej! Jo. Nej, jeg har bare en kniv lige. Jo. Jeg snittede den for døren. Jo. Nå, kom her, må ikke drille. Jeg hedder Ahmed. Nej! Jeg hedder Ahmed. Jeg ruller stadigvæk, nej! Lad være med at råbe. Mami! Lad være med at råbe. Hvorfor? Laver du en YouTube-program? Ja. Det har jeg ikke gjort for lang tid siden. Så de har bare hørt Eli snakke om... Jeg har hørt Eli snakke om pik. Lang tid før. Hvis jeg skruer frem, så har han snakket om pik. Ja, det er Hvem? Eli. Så skulle I bare høre om i skolen, mand. Han er hele tiden. Jeg elsker pik. Nej, wow! Nej! Nej! hvordan kan man egentlig få glas? Nej, Eli! Hvad skrev han? Jeg ved ikke, hvad jeg kan finde af det. Hvad nu? Nej! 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 Det siger jeg om så prøv sådan. Det er så Eli. Det er aldrig rød. Så virkelig til, han finder af. Så virkelig, han finder den. Det er røv. Ja. Den har det ret godt. Ja. Det er godt sagt. Han har det godt. Det er vist ikke noget liv, efter jeg trykker på en nye. Yes! Wow! Nej, det er bare løgn. Nej. Det er okay. Det er ikke engang løgn. Nå, det er ikke engang. Jeg sætter det. Nej, det er en lille bror. What? Jeg får opdaget hen til det. Hvad? Hej. Nej. Jeg kan ikke køre. Jeg hedder Ahmed. Det hedder Mohammed. Family guy. Okay, not okay. No. Legs, not okay. Det er dejligt. Natalie, det er sådan her. Det kommer frem og tilbage i min røv. Snille. Martha. Tænker du på sådan noget? Jeg tænker ikke på det, du gjorde det. Stop i livet, det du spiller. Det skal jeg ikke. Det mente altså ikke mig, bare vel. Marco tænker sikkert i virkeligheden, det er faktisk dejligt at prøve. Det er bare højt, ja. Jeg er bange. Stille. Det er også en læring. Man kan ikke... Vi siger bare søde lærer. Men vi fortæller ikke, hvem det er. No, fuck, nej, fuck, stop ilden. Please stop nu, det er ikke sjovt. Jeg hedder Ahmed. Don't hit me. Stop nu, Ahmed.
Stop ilden. Stop ilden. Fy for satan, jeg har ramt op. Ramme. Højt nu. Hvor jeg klarede en bombe mine. Jeg kunne miste min hjelm. Tak. Åh. Awesome. And get all the food we want. Nej. Vi har sgu ikke brug for noget af det her. Der er ikke dejligt. I'm not having fun. I'm not having fun. I'm not having fun. Yes, you are not. No, don't say anything. Oh, big scream. Oh, Ahmed. Ahmed. Ikke Värmskap. Oh my god, I got a test message. Who was it? My boyfriend. What the fuck? What is texting? Oh my god. Too far into the world. Ahmed. Okay, Ahmed. Too far into the world. Det bliver underligt. Ej. Det er dig, der lyver. Artisten er bedre. Oh my god. Artisten er lav. Artisten er bedre. Hey. På YouTube. Er Osama Bin Laden Obama? Oh my god. Har du det podcast? Det er sådan godt. Bor jeg i Grønland? Hvor bor du så? What? Piss. Kommer du fra Afrika? Kommer du fra Storbritannien. Kommer du fra Storbritannien? Britannien. Derfor en tale sådan her. Hej. Kommer du fra England? Er det rigtigt? Kommer Elias her? Hvor? Er det rigtigt, det du siger? Er det mener det? Altså mener du sådan, du mener? Kommer Elias her over på besøg? Er det rigtigt? Det du siger? Det er trist, at han er fattig, når han bliver stor. Bliver jeg fattig, når jeg bliver stor? Men jeg har gemt penge ind i en pengeboks. Ikke?
Men min kone har ikke mange fingre. Mener du det? Mener du det? Mener du det? Mener du det? Åh. Jeg tror det. Du er millionær, når du bliver stor. Okay. Tristan millionær, når han bliver stor. Fuck, Eli han er hurtig. Hvis det er, så er det godt. Der er en halv gang. Nå. YouTube. Vi kommer til at lave igen. Nej, det er mit. Marco, det er mit. Marco, nej. Hold op. Kun hvis du sniffer det. Okay. Nej. Ja. Nej. Det sniffer det. Nej, sådan. Nej, sådan så det kommer ind. Nu må jeg få den, ikke? Nej. Nej. Du sniffede ikke oven i. Jo. Nej. Marco, giv mig den. Marco, hold nu. Oh my god. Stop the fucking lie. Men Eli, hvorfor kommer du uden din computer? Du kan jo bare uden din upload. Er det rigtigt, du siger? Mener du det? Hvad? Okay, den er falsk. Han har lige sagt, at det ikke var rigtigt. Den er meget falsk. Er den falsk, den her app? Se. Nej. Jo. Nej! Hvis den siger, at du er en bøsse, når du står, så skal du få, ikke? Det er Elias bøsse, når han bliver stor. Jeg kan bare ikke lide. Ja, jeg bliver millionær, når jeg bliver stor. Er du selvvist til wow. Ja. Se, her, så tager jeg den fra. Så er du lige kommet. Hey Marco, giv mig det. Hey Marco. Hvad? Det er mit. Nej. Så er det egoist. Det er det sidste der er, mand. Køb jeres eget, mand. Ja, egoist. Ja, den der app, den er faktisk ikke falsk. Nej, du sagde jo, den var falsk. Okay, den er ikke falsk, så er det jo plus. Ja, fordi han sagde, at han ikke mente det. Det var for sjov. Det var for sjov, at jeg sagde, at han sagde det. Jeg fandt vejen. Nå, jeg kan få packs i Dragon City. Det kan jeg også. Tralalala. Okay, jeg også. Godt, man kan få dobbelt Dragon. Dobbelt C-Dragon. Og Dark Energy Dragon. Og Dark Bro. Dark Energy Dragon. Nej. Men den kan vi bare ikke lægge med. Fordi man synes, det er fedt. Var den falsk? Så gør jeg med gennem bilen her, og så kommer der en kurs. Kan man kun tage billeder? Lad os prøve det. Altså, så vil jeg kigge i mit første pack. Så er det. Det er easy til at lave.
Men YouTube, hvis I kunne lide den her video, så like og subscribe. Og skriv en god kommentar. Og alt det shit. Ses i YouTube. Og slukke video. 1, 2, 3. Ses.